Brandon Bowers. Og det sorte hold, det er Janne Spies og Lars Ulrik. I dag, det er... en gavegård på 100 kroner til et ophold på Sorø Ungdomsskole. Det synes jeg, det er eddermame hårdt. Sigurd! Nu synes jeg bare, du skulle tige helt stille og slappe roligt af, okay? Fordi ved du hvad, vi gider ikke have alle sorte mennesker her i Danmark. Til sidst så er der kun sorte mennesker over det hele, lige meget hvor du kigger hen i luften og hvor du kigger hen. Sorte mennesker over det hele. Så det vil du godt stoppe med. Ja, ja. Du, siger bare. Ja. Marianne? Jeg synes, de er helt forkert i deres meninger. Og faktisk så synes jeg, vi skulle tage flere ind. Vi har jo masser af plads. Vi kan bygge flere asylcenter og alt det der, som der skal til. Altså, jeg synes bare, at vi skulle have flere ind og hjælpe dem og støtte dem. Om til at gå ud over vores land på et eller andet tidspunkt, så kunne vi jo sagtens komme ned til dem, hvis det gik så godt hos dem. Kom her, mor. Ja, ved du hvad? Lille tykke dame først. Ved du hvad? Nu synes jeg bare, at dig, Marianne Helvede, og du der, den fine dame der, jeg synes bare, at I er helt stille, fordi ved du hvad? Vi har slet ikke så meget plads, som I går og siger. Og vores lille Danmarkland snakker slet ikke være lige så mange, som det kan, nede i bæren, hvor det kommer fra. Og ved du hvad, når I går hen ad gaden, så går I sådan fem skridt, ikke også? Så står der, og kigger I op på forretningernes udstilling. Frugthandel står der så. Så går du ind i dem, så står der sådan fem tyrker. Står der over det hele. Så er der godt fem skridt til. Og de siger selvfølgelig frugt. Fem skridt til frugthandel. Så går du ind. Ja. Og jeg kan godt lide at stille brød, så med min kone. Jeg kan slet ikke snakke ordentligt dansk. Det er sådan brød. Ja, tak. Vi ikke har plads til dem. Altså, hvis du kigger i Kina, Indien, altså, de bruger 1000 mennesker på et kilometer. Altså, vi kan sagtens tage dem. Nej, ved du hvad, det er alt for sødt. Står de derovre? Med sidebeskyttelser. Sidebeskyttelser? Og airbag. Airbag! Og så koster den kun 63.000. Åh, mand. Hvorfor køber du det? Ebbe i parcelhuset på Mågevej. Året er 1993. Ebbe er oppe at skændes med hans forældre,
Hanne og Bent. Jeg kan godt fortælle dig, du flader ikke skolen i mest bror. Det der. Jamen det er noget syg, og bliver alligevel arbejdsløs, når jeg er færdig. Det passer jo ikke, lille Ebbe. Bare se på far og jeg. Det er jo fordi, der er måtte sandelig mange ret. Jeg kan nok have set, hvordan de var dengang i 60'erne. Ebbe lægger sig og drømmer om dengang i 60'erne. Ja. Så er der altså demonstration lidt på Mågevej klokken. Fedt nok, man. Så hvis jeg er løs, så kan I bare komme. Det kan jeg ikke. Min mor hun holder teselskab, så jeg har lovet at hjælpe hende, så det kan jeg altså ikke. Jamen det er godt, Fæs, at vi klarer sig uden dig. Pøbs, man. Jeg skal ikke komme, jeg skal det prøve. Vi viger! Yeah.
see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Emnet er i september med overskriften Fremmede kulturer. Indgreb. Vi tager læreren Tyge. Han sidder herinde. Kom. Så vi har